Er det ikke en Nikolaj? Ja, det er orden to. Bare tag kom ind i boksen, Nico! Glimmerne to! Ja, fint! Sådan der, Tuba! Selvfølgelig skal der også ud af! Vis dig, Nico! Gå den, Mads! Gutter, det er fremragende spillet! Mads! Sådan! Linjemas! Rigtig, rigtig tog! Bare hold linje! Jakob, kom nu! Bare tog! Ellers glemmer det, gutter! Glemmer det! Godt sparket, Nicolas! Helt ud, helt ud. Fint. Tilbud, Mads! Fint, Alex! Kom med igen! Kom med igen! Kom med igen, Alex! Ej, hvor flot. Godt sparket, se ellers! Så bliver han offside, jo. Kasper, hold øje med de andre! Tobi, ikke falde, Tobi, op på Mads' side. Alex, kom nu! Alex! Kom, kom med dig. Kom, Nico, du bruger det her. Ja, ja. Det er rigtigt! Rigtigt! Fortsæt, gutter! Pas nu presset! Godt arbejde, Alex! Mere af det! Kom nu, Jesper! Nej! Jesper, det er... Peter! Kom, jeg prøver at skide dig. Hold op i afstand. Hvad er det? Hvordan, ja? Glimmer det! Sæt! Det var der. Nå, koppet, Alec! Kom igen, kom igen, godt nok! Hvad er det, var du? Sig noget, Tobi. Og tempo, Alec, tempo, Alec! Ej, hvor er det stærkt, gutter! Fisk, det er det to? Hvad er det to?
Godt lavet, kom med, Nico! Oj! Kom igen! Fri ud af det! Stille, Magnus! Stille ud, Alex! Gå selv! Det er værd, at du kigger op, så du gør dig! Ind på midten, Nicolas! På midten! Hvad er det, du ved, Christian? Godt, Tuba! Jep, Sen! Godt putt op, Tuba! Hvad? Oh,
Godt løb, Alex! Ja, nej, det er...